der kan jeg huske, at jeg kørte rundt op på Nordsjælland til kundemøder. Og får et kald fra deres nykonstituerende CFO, som ligesom meddeler mig, at der kommer i hvert fald ikke være penge. Og nu må vi lige finde ud af, hvad der skulle ske med de 2 millioner, de havde overført. Og jeg var sådan, okay, man lige holde ind til siden. Mm. Og så brækkede mig. Jeg fik det simpelthen fysisk dårligt. Hej Mads. Hej. Velkommen til. Tak. Hvordan står det til? Det går godt. Det er godt at høre. Der er gang i forretningen. Det er dejligt. Nå, men det er godt. Nå, men vi skal lige ud og køre en tur, Mads. Ja. Og jeg tænker sådan til folk, som ikke kender dig, om du måske lige vil sige på om dig og jeres virksomhed. Ja, jeg hedder Mads Vedergop. Jeg er 25 år og stifter af Quick Order. Stiftet tilbage i 2014. Men jeg vil egentlig starte lidt længere tilbage end det, ja. For at give lidt perspektiv på, hvor jeg kommer fra og hvad min baggrund er. Jeg er gymnasiet dropout. Jeg droppede skulle ud af gymnasiet i 2G, ja. for at starte Quick Order. Og imens jeg gik i gymnasiet, havde jeg et lederjob i en salgsvirksomhed. Så jeg jonglerede lige, hvad der på papiret var et deltidsjob, men egentlig var et fuldtidsjob. Sammen med gymnasiet. Og drev en webshop oven i det. Og besluttede mig så for, at jeg også skulle starte Quick Order. Men der er kun 24 timer på et døgn, så alt det der kan man ikke på én gang. Så jeg drog ud af gymnasiet og stoppede som leder. Og lukkede min webshop og gik all in på Quick Order sammen med mine co-founders. Okay. Så det var sådan ligesom der min iværksætterrejse for alvor tog fart. Har altid været entreprenant og sådan, ja, gået op i ledelse og synes det her med at arbejde med mennesker og salg, det altid har været super spændende. Ja. Hvor kom det fra med ledelse og salg? Hvordan, det er sgu et godt spørgsmål, fordi min far er læge og min mor er sundhedsplejerske. Okay, så det lå ikke til familien? Nej, det er sgu ikke fra familien. Nej. Jeg tror, at ledelse er rigtig meget noget, man er født med. Det er rigtig meget noget, som det er DNA. Enten så har man det, eller så har man det ikke. Jeg tror ikke, at man kan læse sig til ledelse. Det skal jeg selvfølgelig sige, når jeg dropper ud af gymnasiet. men det tror jeg ikke, man kan. Man kan selvfølgelig få nogle teorier og nogle værktøjer, som kan gøre ens ledelse bedre, men hvis man ikke har den der menneskelige del i sig, så skal man måske blive specialist eller noget andet i stedet for. Så jeg tror egentlig bare, at det skal nok i virkeligheden noget, jeg er født med. Ja, det var svært i så unge en alder, men omvendt, det lå også naturligt. Jeg har gjort det til fodbold, og har egentlig ikke altid gjort det. Alt, hvad jeg gjorde, det der med at gå forrest. Og det, ja, jeg var egentlig bare mig selv og blev ved med det, og så havde jeg selvfølgelig nogle gode mentorer, som hjalp mig med, og hvordan holder man en god en til en, og hvordan er den gode fyring, og alle de der ting, som man nu skal prøve som leder. Og super glad for den erfaring, jeg fik. Lærte så også af den her meget travlede periode, at hvis jeg får stress, og det er noget, jeg får, så er det fordi, at jeg bare løber hurtigere og hurtigere og hurtigere, så jeg har ikke rigtig en stopklods. Jeg løber bare hurtigere og laver mere, og på et eller andet tidspunkt, ja. Så har du brugt de timer, der er i døgnet, og sover lidt for lidt i lidt for lang en periode, og så knækker filmen til sidst. Okay. Så endte du med at gå ned med noget stress? Eller ja, det var heldigvis, jeg tror, fordi jeg var så ung, så var det noget, at kroppen kom så hurtigere over, end hvis det skulle ske for mig i dag. Okay. Men ja, jeg endte faktisk med at gå ned med stress, så det var derfor, jeg stoppede som leder. Det startede jeg med at have ved siden af. Ved siden af Quick Order, for at bare tjene nogle penge, for vi fik jo ikke løn de første 2 år. Så for at tjene en eller anden form for penge, så beholdt jeg ligesom det der job ved siden af, og så havde jeg begge dele. Men droppede ud af gymnasiet og lukkede min webshop. Men det duer jo ikke. Det kan man ikke. Man bliver nødt til at forstå, at man er menneskelig, og når man er 18 år, og man allerede har haft ansvaret for plus 100 mand, og man har startet et startup, og man er blevet fundet allerede på idéstadiet og så videre, så vokser træerne måske lidt ind i himlen. Ja. Og man tror måske, man kan lidt mere, end man egentlig kan. Og bliver lidt for meget sådan macho superman. Ja, bare flere timer, bare hårdt arbejde, så skal det nok gå. Ja. Så fokuserer 100% på... Ja, så fokuserer 100% på Quick Order. Ja, præcis. Ja. Det gav noget ro, og det gjorde jeg lynhurtigt kom på benene igen. Mm. Og var klar til at brage derudad med Quick Order. Det gjorde vi jo så også. Men hvis vi tager sådan helt begyndelsen, ja. fra Quick Order, hvordan
Jamen, hvordan startede hele den idé? Det kommer egentlig af mig, at den ene af mine co-founders sidder nede på en café her i Odense, der hedder Café Kreds. Sådan en god, varm sommerdag. Sidder udenfor, får en øl. Rigtig, rigtig travlt. Fordi en af de første sommerdage, og så skal alle jo bare på café. Mm. Og da vi drukker den første øl, så vil vi jo gerne have en til. Men vi kan ikke få fat på en tjener. Fordi der er mega travlt, og de der stakkels gymnasiepiger, de render rundt som hovedløse burhøns, og kan overhovedet ikke finde ud af, hvem har fået, og hvem skal have, og det er et stort kaos. Så tænker vi, det kan ikke passe. Det er 2014. Begge to kommer fra noget webshop og online marketing-baggrund. Man kunne gøre et eller andet med teknologien for ligesom at hjælpe de her stakkels tjenere. Ja. Så vi finder egentlig på, at det kunne være pisse smart, hvis der lå en iPad på bordet, som man så kunne bestille fra, og det så gik direkte ud i køkkenet op i baren. Og man kunne betale på. Vi ved jo, at man kunne bare lave en checkout ligesom på en webshop, så kunne man tage sin kontoinformation ind, og så havde man betalt. Ja. På papiret, pissefed idé. I realiteten. Fungerede rigtig godt, gæsterne var glade for det, men der var ikke rigtig nogen, der havde betalt for det. vi gjorde det, vi gik ud og fandt 20 restauranter cirka, som synes, vi var nogle fede gutter, og gerne ville være med til at beta-teste det her produkt, så vi kunne få noget gæstefeedback og noget kundefeedback og sådan nogle ting. Ja. Og der var rigtig, rigtig god feedback fra gæsterne. De kunne virkelig godt lide det, og der var især mange af familierne, hvor at, dem, der havde små børn med, de kunne lige pludselig være en del af den her bestillingsproces, fordi der var jo billeder og sådan noget, så børnene kunne lige pludselig være med til at bestille, og kunne faktisk få lov til at sidde og klikke på, hvad skulle familien have, og rigtig, rigtig god feedback på den der oplevelse, og det gjorde egentlig oplevelsen af at gå ud og spise som familie bedre. Men vi lærte jo så også, at restauratørerne, de havde brug for, at det kom op i de her kasseapparater, for det gav mening. Ja. Fordi ellers så skulle de jo køre med to parallelle systemer, og så bliver det bare endnu mere noget rod, og servicen bliver endnu dårligere. Så vi spørger dem sådan, hvem bruger I? Kan vi få kontaktinformationen på dem? Så ringer vi bare til dem og laver en integration. Det er fint. Mm. Og det fik vi. Der var, jeg tror, samtlige af de leverandører, der i Danmark på det tidspunkt, i de testkunder der. Så vi ringer ud til forskellige leverandører, og 80% af dem, de havde ikke engang et API. Altså, det var ikke engang cloud-baseret. Mm. Så sådan, okay, det bliver op ad bakke. så dem kunne vi ikke integrere til. Og så de sidste 20%, de var sådan, altså, vi har hænderne fulde, vi har ikke tid til at drenge. Kom tilbage, når I har vist det med nogle andre. Og når alle siger det, så, altså, ja, så kan du ikke rigtig komme i gang. Så vi gik tilbage til de restauratører og var sådan lidt, nå, men er I overhovedet tilfreds med det her? Fordi at 80% var sgu nogle dinosaurer, og de sidste 20% var lidt arrogante. Og så startede der en lille strøm af brok. Så tænkte vi, okay, hold i markedet, vi laver et kassesystem. Rigtig godt, vi ikke vidste, hvor lang tid det tog. Fordi så var vi aldrig gået i gang. Det tog så halvandet år, før vi havde noget, der var overhovedet klar til at blive solgt. Okay, så I startede på det, men det endte med at tage halvandet år, før vi havde et salgsbart kassesystem til restauranterne. Og hvad havde I så som produkt? Eller, ikke rigtig noget. Det var halvandet års udvikling. Og snak med de her kunder, der havde været med til at beta-teste, der stod vores første version af kasseapparatet også ude hos dem, parallelt med deres andet system. Så når vi sagde, nu vil vi gerne have, I kører en dag, så kørte de en dag med, og så fik vi noget feedback, og så gik vi tilbage og udviklede videre. Okay. Så vi levede uden løn i 2 år. Vi tjente ikke en kron. Jeg kan huske mig og Kasper, som sad i salg, møder en tidlig morgen, fordi vi skal sidde og canvas og ringe ud til en masse restauranter for at booke nogle møder, så vi kan få noget feedback og prøve på ligesom at gøre opmærksom på, at vi er her og hvad vi gerne vil, og begynde sådan at bygge noget pipeline op til den dag, vi rent faktisk skal release. Vi skulle så spise morgenmad sammen, fordi at vi skulle lige planlægge, hvem ringer til hvad, og hvad skal planen være osv. Så vi mødtes kl. 8, og så spiste vi morgenmad sammen. Og morgenmaden stod så på havgryden med vand. Det var det, der var råd til. så det var sådan helt derude, vi var. Men det var aldrig et problem, for vi havde det pisse sjovt. Ja. Og vi brændte for det, vi lavede, og vi troede så meget på det, vi lavede, at vi vidste, der skulle nok komme penge. Vi skulle bare lige hen over de her første startbump, så skulle vi nok nå dertil. Så vi står i den situation, at Metro Cash & Carry, verdens største fødevareleverandør til caféer og restauranter, har et acceleratorprogram. De vil gerne have os med. Fedt. Vi ansøger. Der er 6.000 virksomheder worldwide, der ansøger. Vi bliver blandt de sidste 20. Skal ned til Berlin. Skal ned og pitch bestyrelsen i Metro. Og så Techstars, som faciliterer den her accelerator. Deres sådan advisory board skal vi op pitch. Og jeg tror også til dato stadig, det er det bedste pitch, jeg nogensinde har holdt. Den blev virkelig nailet. Mig og Lukas kører derned i den lille Ford Fiesta, som vi havde som firmabil. Og nailer den dernede. Altså, det går virkelig godt.
Fedt. Og der, de har ild i øjnene, vi har ild i øjnene. Det eneste, de rynker på brynen over, det er den her ejerfordeling. Cap table, som det hedder på engelsk. Og vi tænker, det kan de godt se igennem fingrene med, fordi at vi, de kan jo se, at vi har ild i øjnene, vi ved det her. Mm. Så vi er motiveret. Det kunne de så bare ikke. Og der lærte Jens, der er acceleratormanager, han lærte mig så dengang, at det var ikke fordi, at de ikke kunne se igennem fingrene med det. Men målet med sådan et acceleratorprogram, det er jo, at man efter 3 måneder, så pitcher man til et investor-event, og så skal der komme nogle flere penge. Mm. Og der er sådan, der er ikke nogen, der kommer til at investere i jer. Fordi de ser det som en risiko. I forvejen 5 founders, det er mange. Så hvis vi tager 5% nu, så har I allerede givet 50% af virksomheden. I skal nok ikke bare lave 1, I skal nok heller ikke bare lave 2. I skal nok lave 3, 4 eller 5 runder, før I en dag når et exit. Ja. Så har I til den tid måske 1% hver tilbage. Det ved investor godt, at på et eller andet tidspunkt, så bliver I demotiveret. Ja. Så er det ikke stort nok længere til, at I kan holde hele vejen. Mm. Så I bliver nødt til at fikse jeres cap table. Eller ejerfordeling på dansk. Ja. Så jeg måtte jo tilbage til den her første investor og sige, prøv at høre, vi var millimeter tæt på. Men vi kom ikke med, fordi vi sammen har lavet en fejl. Skal vi fikse den sammen? Jamen det vil I gerne. Og så bliver direktøren syg, og der kommer en ny direktør til. Og han var den nye direktør, han... Ja, han er skorpskør. Så jeg kommer så op til ham og siger, at jeg havde aftalt det her med den gamle og frem og tilbage. Jamen det kunne vi godt, og jeg får lavet papirarbejdet. Aftalen var, at de skulle have pengene tilbage, og det blev så over en 3-årig periode uden renter. Det var fint. Okay. Jeg skulle lave papirerne, jeg skulle afholde udgifterne til at lave papirerne osv., og det gør jeg. Tirsdagen efter kommer jeg op til vores frokostaftale, hvor jeg skal have papirerne med, så vi kan skrive under. Og så kommer jeg op og siger, skal vi spise frokost eller hvad? Og så kigger han mærkeligt på mig, han ved ikke, som om han ikke rigtig ved, hvad jeg snakker om. Så sådan, jeg har papirerne med, jeg har været med ved advokaten og revisoren og fået dem lavet. Nå, og så sætter vi os ud i køkkenet og spiser frokost, og så siger han, skal du læse papirerne? Hvad er det for nogle papirer? Altså, det er jo aftalen om, at I skal købes ud, så vi kan komme videre, vi kan jo være til sit som gode venner. Og det har han aldrig sagt. Okay. Så jeg brugte, du fortæller mig, at jeg har fundet på at gå ud og bruge 10.000 på et eller andet, som du aldrig har sagt. Men det har han aldrig sagt. Det kunne da ikke komme til. Nå, okay, så måtte jeg jo så finde ud af, hvad der så skulle ske. Fordi, altså, vi kunne ikke komme videre, uden ligesom at få dem ud. Og det lykkedes så, og simultant med alt det, der snakker jeg selvfølgelig med andre investorer, og vi får så Dagrof af Food Service til ligesom at lave et lettere intent på, at når jeg har fået købt de her tosser ud, så kommer de med 3 millioner for 20%, og så var vi ligesom, vores cashflow var reddet, og vi kunne komme i gang med at vækste igen, og komme i gang med at sælge igen, og sådan for alvor lancere med dem på en messe i København i 2017. Hvor langt var I henne her i... Jamen det er så, slut 16. Okay, to år cirka. Ja. Vi får så Food Service Danmark der, eller der er gode for Food Service med. Vi ender så med at få et lån i banken, fordi jeg kan gå ned med det her letter of intent fra CFO'en i der er gode for Food Service. Mm. Og så siger til banken, kan I ikke låne os 500.000? Vi skal nok hæfte solidarisk og personligt og alt det der. Vi skal bare bruge 500.000 til at købe de her tosser ud, så står der 3 millioner på vores konto dagen efter. Mm. Og det kunne de jo se. Jeg havde det sort på hvidt, så det ville de gerne. Så vi låner den her 500.000. Hæfter solidarisk og pansætter vores sjæl. Ja. Og så har vi så ellers Food Service med. Okay. Og der kan man sige, at lønningen i alt det, hvis man lige skal uddrage en læring til dem, der ser med, så er det jo, at der er sådan en god tommelfinger, som er, hvis man skal ud på sådan en venturekapitalrejse, ligesom vi er på, så før at man ligesom rammer det, der hedder en serie A, som egentlig bare er som regel den anden eller tredje fundingrunde, så skal man helst ikke være udvandet med mere end 30% som founderkreds og nøglemedarbejder, hvis man har givet nogle anparter til nogle medarbejdere. Det er sådan en nøgle, sådan en god tommelfingerregel. Mm. Men vi får så Food Service Danmark med, og det er så den næste fejl, vi laver. Den første fejl er, at vi får ikke rigtig noget på skrift. De overfører sådan mere eller mindre, de overfører 2 ud af 3 millioner sådan mere eller mindre, uden vi har noget på skrift. Okay. Det er ret vildt. Det kunne snakke en hel dag om, det der show. Ja. Men det ender med, at den der deal faktisk går i vasken. Og vi har fået 2 millioner af dem, og vi har stadig ikke fået noget på skrift, og hele deres ledelse er fyret. Og der er ikke rigtig nogen, der kender noget til den her aftale, og den nye ledelse, der kommer ind og sådan lidt, hvorfor fanden har vi 2 millioner stående på balancen, som er endt hos dig? Og vi ender så med at skille som gode venner, men aftaler om, der kommer ikke flere penge til os. Og de skal så ikke have nogen procenter heller, så vi får egentlig en blanko check på 2 millioner. Okay. hvilket jo i sig selv lyder rigtig lækkert. Problemet er jo så bare, at der er 2 ting i det. Den første er, at de kommer ind på en pre-money valuation på 15 millioner, altså 3 millioner for 20%.
Og det betyder, at vi sådan, efter vi får investeringen, er værdisat til 18 millioner på det tidspunkt. Mm. Og når man så skal ud og rejse flere penge, så skal man jo gerne vise den nye investor, eller den næste investor, at man har forrentet de penge ret godt. Ja. Så de skulle gerne have lyst til at værdiansætte forretningen til minimum det dobbelte, og gerne 3 gange så meget. Mm. Men da vi tog de her penge så tidligt, der var vi ikke rigtig et sted, hvor vi kunne bruge de penge på en måde, så vi kunne blive 2-3 gange så meget værd. Så hvis ikke held i uheld, at den aftale var gået i vasken, så havde vi haft en situation, hvor vi nok ikke havde kunne rejse penge igen. Ja, okay. Fordi, eller i hvert fald så havde vi blevet nødt til at lave en downround, og havde Foodservice så haft lyst til at være med til det. Det er ikke sikkert, de havde, og så havde vi stået i samme situation igen med nedlagt cap table. Så det ender faktisk med at være lidt held i uheld. Og det betød også, at da vi så... altså vi står jo så i en situation, hvor jeg har budgetteret med, at jeg har 3 millioner. Jeg har kun fået 2, og der kommer ikke flere penge. Mm. Så jeg står i en situation der i 2018, hvor at det er juni, jeg ved, der kommer ikke, eller juli, jeg ved, der kommer ikke flere penge fra Foodservice. Mm. Og til september skal jeg betale moms, og jeg har begyndt at bruge mine momspenge, fordi at, jeg skal jo holde julen i gang på en eller anden måde. Og hvis man ikke kan betale moms, så kan man ikke betale løn. Hvis man ikke kan betale løn, så lukker forretningen ligesom. Ja. Jeg var begyndt at få lidt løn på det her tidspunkt, der havde fået den første ansatte. Okay. Så jeg har også cirka 1,5 måneder til at finde 1 million. Ja. Så det var lidt spændende. Ja. Igen, svine heldig. Millionen finder nærmest mig, eller vores investor, skriver i hvert fald til mig på LinkedIn. Jeg snakker med alle mulige andre på det her tidspunkt, og da Stefan Rosenlund skriver til mig, founder af Sitcom, eller Team Blue hedder det i dag, om jeg har lyst til at tage et møde, og han har en idé til, hvordan man kan tage quick order til næste niveau, så vidste jeg ikke, hvem Stefan var på det tidspunkt. Så min første tanke, det var, prøv at høre her, din stop, det har jeg overhovedet ikke tid til. Jeg skal finde penge. Man kigger alligevel lige, hvem han er, inden jeg afviser, man kan sige, oh, okay, founder af Sitcom har solgt virksomheden ikke bare én gang, men 2 gange. Første gang for nogle 300 millioner, anden gang for 1,5 milliard. Jeg tror godt, han må få en time af min tid. Og det viser sig så, at Stefan gerne vil investere det han ligesom har som bagtanke. Så Stefan kommer ind sammen med en, der hedder Thomas, og de kommer med den her million og får så faktisk de 20%, som Foodservice skulle have haft og jo aldrig fik. Mm. Så på den måde, så man sige, nok en mere passende valuation på det stadie, vi var til, så vi kunne gå ud og funde igen senere, og det gav noget ro på. Så vi fik pengene stod på kontoen 2 dage, før vi skulle betale moms. Okay, så lige tidsnok. Sådan lige tidsnok. Der var stadig 2 dage tilbage, så vi havde lidt tid at løbe på. Så er der de samme, eller er der nogen, som decideret er ude af det nu? Der er nogen derude. Okay. Eller de har stadig deres anparter, men de arbejder ikke mere. Så de sleeping partner i dag, de har udtjent deres værnepligt, og langt de fleste af dem har... altså gjort et formidabelt stykke arbejde, og vi var her ikke i dag, uden at de havde leveret det stykke arbejde, de gjorde. Rejsen var bare slut for dem, altså de skulle noget andet. Sådan er det jo også, når man vokser. Man skal jo gennem nogle forskellige faser. Og altså, der er ikke nogen virksomheder, som er startet af 3 eller flere, hvor at, det er i hvert fald meget, meget fedt, hvor at alle 3 eller flere er med på hele rejsen. Mm. Fordi der er nogen, der er rigtig, rigtig gode i det tidlige stadie. Og de trives ikke så godt på et senere stadie, fordi det bliver sgu lidt for corporate, og der bliver lidt for mange regler og lidt for mange processer, og det bliver lidt for langsomt, og hvis man, der er også, altså, den ene af mine co-founders, Lukas, var vores designer og marketingsmand til at starte med, og han, da vi merged med WeOrder sidste år, der er der hele den proces stod på. Der kom han og tog fat i mig et halvt år før vi mødte, og sagde, prøv at det er det helt rigtige for selskabet. Vi skal gøre det her. Mm. Men det er ikke rigtigt for mig. Det bliver for stort, og jeg kommer ikke til at trives i det. Så jeg kan godt tænke mig, at vi allerede nu lægger en plan for, hvis det sker, når det sker. Hvordan sørger vi så for at få mig udfaset i virksomheden på en god måde? Ja. Det har jeg kæmpe respekt for. Mm. Det der med, at man kommer up front, og det er jo en mega modig beslutning. Når man selv har været med til at bygge op, og man har måske kommet op og fået en løn, som også er respektabel osv., Og så er man ligesom modig nok til at sige, nu er det ikke det rigtige for mig mere, nu skal jeg lave noget andet. Mm. Kæmpe respekt for det, og man kommer i god tid, og sådan, jeg smutter ikke, før vi har fundet min afløser, jeg skal nok være med til at finde ham osv. Det er mega sejt. Ja. Men han er her ikke mere. I morgen stopper en af mine andre co-founders, Thomas. Han var også bare nået til et punkt, hvor nu har vi brugt 7 år på det her nu. Mm. Og det var tid til en luftforandring for ham, men han har også gjort det på en respektabel måde. Mm. Han har brug for lige at tænke sig om, så vi sender ham på 4 ugers ferie, så kommer han tilbage, så jeg har tænkt. Jeg tror sgu, det vil være tid til, at jeg skal videre.
Det er også, jeg synes, jeg hører fra flere værksætter, at ja. Ofte så er det jo sådan, man har selvfølgelig en eller anden drøm om, hvor man gerne vil hen med virksomheden, ja. om det er penge eller succes, ja. Eller hvad er det mål på, men når man så spørger mange om det, sådan, om, var det så det, så var præcis. Det oftest rejsen derhen, ja. Der faktisk var det sjove. Ja, præcis, og det er det nemlig. Det er rejsen derhen, der er det sjove. Det handler ikke om pengene, og det handler ikke om fundingrunderne og sådan noget. Så det har vi selvfølgelig også fejret. Vi har da fejret hver gang, vi har rejst en fundingrunde, og det har da været stort sådan lige i øjeblikket. Ja. Men det er jo faktisk, altså, det lyder måske lidt... Der kommer også krav til det, når... Altså, ja, det gør der. Mere pres på, end hvis meget man kunne vækste præcis. Organisk uden det. Ja, helt sikkert. Og nu sidder jeg i bestyrelsen i en virksomhed, som vækster organisk lige nu, og det er jo en helt anden verden, og en helt anden dialog, man har, når man kan vækste organisk, og et helt andet pres. Ja. Det er jo meget, meget mindre, og man kan... Der sidder heller ikke nogen ombord, der har lagt en masse millioner, som bestemmer en masse ting. Altså, man kan lidt bedre selv styre det. Var det overhovedet en mulighed for jer at kunne skabe, altså komme hvor jeg er i dag, nej. Uden nødvendigvis? Nej, det er så dyrt at bygge det, vi har bygget, at det havde vi ikke, altså så havde det taget 30 år, og okay. Man har ikke 30 år. Så i vores tilfælde, så var der én vej, og det var funding. Men det er jo bestemt ikke vejen for alle virksomheder. Det er jo faktisk vejen for meget, meget få virksomheder. Og derfor funding er jo ikke lige med succes. Altså, nej. Det er et hårdt game, og det er ikke bestemt ikke for alle, og jeg kunne nok godt gøre det igen, fordi jeg har en masse læringer nu, så jeg vil kunne gøre det hurtigere og bedre uden de samme fejl. Men hvis jeg skulle gennem den agtige samme rejse igen, en gang til, de næste 7 år, så ville jeg nok dø på halvvejen. Ja. Altså det ville jeg ikke kunne gøre igen. Det har været så sindssygt. Dengang med Food Service Danmark, hvor at det ligesom var ved at gå i vasken der, og de havde fyret hele deres ledelse og nye bestyrelser og sådan nogle ting, der kan jeg huske, at jeg kørte rundt op på Nordsjælland til kundemøder. Og får et kald fra deres nykonstituerende CFO, som ligesom meddeler mig, at der kommer i hvert fald ikke være penge, og nu må vi lige finde ud af, hvad der skulle ske med de 2 millioner, de havde overført. Og jeg var sådan, okay, man lige holde ind til siden, og så brækkede mig. Jeg fik det simpelthen fysisk dårligt, så jeg måtte åbne døren i forten, og så brækkede jeg mig, og så kunne jeg så køre videre til næste kundemøde. Men det er et dårligt smag i munden. Ja, præcis, og lige nu at få syv på maven inden og sådan noget. Så, ja. Altså, det har været så sindssygt. Og min kæreste siger også, hun joker med, at det er ikke engang joke, jeg fik grå hår, da jeg var 23. Hun er sådan, altså, det er jo på grund af, at jeg kunne ikke over dig. Ja. Men det har virkelig været sindssygt. Men jeg vil ikke være det foruden. Fordi det er jo alle de der fejl og alle de der fuck-ups, man bliver klogere. Præcis. Og det kan lyde sindssygt, men det her med rejsen, det jeg ser tilbage på, det er ikke, så rejste vi 1 million der, og så rejste vi 5 der, og så rejste vi 10 der, og så rejste vi 14 der, og lige om lidt, så rejser vi... i Q4 rejser vi penge igen, og det bliver nok plus 100 millioner, vi rejser der. Men det er ikke det, jeg ser tilbage på, og det er ikke det, jeg ser frem til. Jeg ser tilbage på alle de der ting, alle de gange, hvor man tænker, kæft, hvor var det en ringe beslutning. Og hvor lærte vi meget af det. Og de der gange, hvor man virkelig har skulle stå skulder ved skulder og hjælpe hinanden igennem hårde perioder, det er det, man ser tilbage på. Ja. Og hvad med sådan fremtiden for Quick Order Er det også den samme for dig, sådan personligt? Ja, altså man kan sige, nu er jeg jo CEO, og det er jo stadig relativt nyt. Det har været et år nu, så den rejse er jo kun lige begyndt. Men fremtiden for Quick Order er, at vi skal ud over Nordens grænser. Vi er jo Danmarks største og Norges største nu, altså ledende i Norden. Men vi skal prøve ud af Norden. Vi skal ud på nogle af de større markeder, og det er også derfor, vi fundraiser igen nu her til Q4. Og rejser en ordentlig røgfuld penge der. Og de skal bruges på markedspenetrering i andre europæiske lande. Så fremtiden byder på mere vækst og nye markeder. Og så kan man sige, at vi er jo kommet full circle nu, efter vores merch med WeOrder. Nu har vi jo rent faktisk et selvbetjeningsprodukt til gæsterne. Det er bare en QR-kode på bordet i stedet for en iPad. Det koster ikke så mange penge. Fordi alle telefoner i dag, det kunne man jo ikke dengang, men alle telefoner i dag kan scanne en QR-kode med deres kamera. I dag så scanner gæsterne en QR-kode på bordet, og så kommer menuen frem, og så bestiller og betaler man. Det er vi kun lige ved at rulle ud i Danmark nu. Vi har de første 20 kunder eller sådan noget på det. Ja. Men har corona været med til faktisk at accelerere det? Ja, det har det. Fordi jeg synes, jeg har set nogle steder, hvor de hygiejnemæssige årsager har fjernet det, og så erstattet med en QR-kode. Nemlig. Corona har helt sikkert været med til at accelerere det, og corona har været godt for vores forretning, så man tænker, okay, I leverer til restauranter, I må fandme have haft det hårdt det seneste år eller halvanden. Men det har jeg, altså, vi har, siden marts 2020 har vi
godt og vel 10x'et vores forretning. Okay. Så det har været rigtig, rigtig godt for forretningen. Og ja, corona har været en kæmpe booster. Herhjemme var det mest på takeaway. Mm. Det laver vi også til restauranternes hjemmeside, så de ikke behøver at køre alle deres takeaway igennem Wolt og Hungry og Just Eat. Ja. Men rent faktisk kan få nogle lavere rates og så ligesom have noget kontrol over det selv. Men i Norge, der har det bare, altså faktisk siden 2019, stukket fuldstændig af med de her QR-koder. Der har det været 2019, var sådan starten på det, og så 20 stak det af på grund af corona, og 21 er det bare fortsat. Okay. Så du kan nærmest ikke, altså hvis man tager til Oslo, så kan man nærmest ikke gå på en restaurant eller en café, uden det den måde, du bestiller på i dag. Så man kan sige, vi er kommet fuld cirkel. Vi har vores værkplanlægningssystem, vi har vores bordbookingssystem. Og det næste, vi så releaser, det er recommendations på baggrund af alt den her data, vi samler. Mm. Og vi kan faktisk allerede gøre det nu. Vi holder det bare stadig internt og træner algoritmen lidt mere. Men vi kan allerede nu bedre forecast, end restauranterne selv gør, hvor mange folk de skal på arbejde, for at ramme den rigtige lønprocent. Så når restauranterne rammer over, altså får for mange folk på arbejde, de dage, der rammer vi bedre. Når restauranterne rammer under, fordi der er også den situation, hvor du har for få på arbejde, og du derfor misser omsætningspotentiale, der rammer vi også bedre. Så vi kan faktisk forbedre restauranternes lønprocent med 5% med vores nuværende algoritme, og den er ikke engang releaset endnu. Og den største omkostning for restauranter, 40% i snit af restaurantens omkostninger, er løn. Det vil sige, hvis vi kigger på sådan overordnet set, så fjerner vi cirka, lidt mindre, men cirka 2,5% af de samlede omkostninger for restauranten. Det vil sige, at vi lander 2,5% mere på bunden for restauranten. Det vil lige lidt. Okay. Det er ret spændende. Ja. Og på den måde kom fuld cirkel fra en idé, præcis, der startede fra en iPad. Præcis, og der kunne bestille. Gik væk fra det med at bestille, og nu er vi tilbage til det, at gæsterne rent faktisk kan bestille. Så. Ja, men det er jo også det i sådan teknologisk verden, så må man ændre sig, og så starter man et sted, og så kommer teknologien og overhælder en lige pludselig. Og det var det, vi ser under corona, og det gælder jo alle brancher, det er ikke kun vores. Men det er jo de virksomheder, som har været i stand til at se corona som en mulighed, og innovere på baggrund af corona, ja, og eksekvere på den innovation, som er kommet ud på den anden side af corona, som vinder. Mm. Der er jo rigtig mange virksomheder, der er en god mængde virksomheder, som rent faktisk har haft gavn af corona. Og så er der så alle dem, som selvfølgelig er der nogen, der ikke har kunne gøre noget og bare har været ramt. Ja. Men altså, der er rigtig mange virksomheder, som har formået at vende til noget positivt. Nå, men jeg tror, vi er ved at være her, ja. Mads. Fremad. Det var super inspirerende og hyggeligt. Det var rigtig så hyggeligt. Så jeg siger tak for turen. Jeg siger mange tak. Og god dag. Tak, i lige måde.